kan lige løfte sådan en regnorm, så kaste den rundt og så spise den der, og det ser jo rigtig sjovt ud. Hans Henrik har fået en god idé. Egentlig dyrker han økologisk korn, men havde brug for gødning fra økologiske dyr. Hans Henrik havde ikke lyst til at bygge en stald og en gyllesang. I stedet har han bygget en letvægtstald i parcelhusstørrelse, som kører på larvefødder og flytter grisene og deres gødning rundt på markerne. Planen er, at vi skal køre rundt på alle vores marker med dem her hele året rundt. Det er den ene ting, og den anden ting det er, at grisen den skal have den glade velfærd ved at udnytte sine naturlige instinkter i at grave efter en regnorm og rødder i jorden. Det er andet år, Hans Henrik har økogrise trillende rundt på sine marker. De bliver flyttet 2 gange om dagen, og det første år fandt de selv 13% af deres foder. Lige når de er flyttet, så starter de med at plukke alle kløveren fra blomster, og derefter så går de lige stille i jorden, og så efter 5 minutter, så begynder de at grave. 2 måneder senere nærmer grisene sig slagtealderen. Hen over sommeren har Hans Henrik løbende sået efterafgrøder i de baner, hvor grisene og deres stald har kørt. Se, her har vi lige sået, ikke? Det er jo radiser, altså reddikker og solsækker og noget græsfrø og vækker. Her kan vi jo så begynde at ane, at de begynder at komme op. At her det bliver fuldstændig lukket til af efterafgrøder, inden der går ret lang tid det her. Så, og der er jo også masser at leve af i jorden, så det giver jo rigtig god mening, og det er jo en fed fornemmelse. Altså, det er jo sådan set planteavlen. Det er jo derfor, vi har grisene, ikke? Altså, så det er jo det her, der er det, ved siden af det andet, så er det her altså også det sjove, ikke? Og her kan vi jo så se, hvad resultatet, hvordan det kan komme til at se ud, ikke? Altså i min verden, så må der gerne stå sådan et tæppe til vinter, når vi kommer op i den her højde, hvor der bare er en masse frodige ting, vi kan pløje ned som til næste forår, sådan at der er en kæmpe, altså alle de reserver, der er i jorden, de bliver gemt til næste kornafgrøde, som vi overhovedet ikke skal gøde den mark til næste år. Alle smågrisene kommer fra en anden økologisk gård i nærheden, hvor de begynder deres liv under lignende forhold. Sammen med solen, ude på marken, i en flytbar stald. I 2017 blev Hans Henrik af sine kolleger i Økologisk Landsforening kåret som årets økologiske håndværker i kategorien Ekstraordinær Dyrevelfærd.